Fuck. Real life. Hej sammen, velkommen til. Jeg spyrer Dennis Aarsom lige her, og velkommen til part 2 af vores lille chili clausi smagning bummelum tingelum tingelid tang. Fuck, jeg må egentlig ret sej der. I dag er det simpelthen nødt til at blive nummer 2, og det er den, vi er kommet til, og det er... Det er den her sorte sampe her. Gud, det skal ikke misforstås. Det er den her, og den har vindstykke 9, og ifølge det, der er der lejebål i min hals, så jeg gider ikke brænde, så vi ses. Tak for den her gang. Ej, okay. Jeg kommer ikke til at slippe for det her, men lad os for helvede bare komme i gang, fordi... Fuck mit liv. Okay, de ligner ligesom de andre, så hvad var det relevant for? Jeg har stadigvæk noget mælk stående hernede, fordi jeg har lige optaget den første, så lad os lige komme videre med næste. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kommer til at optage alle sammen nu, men det... Lad os se, om jeg er i live. Nede morgen, du ordrer, det er bare slik. Ja, prøv lige selv at have det, som jeg har det. Okay, men vi er klar til død og pine part 2. Skål, eller det der. Du tænker, det smager godt. Det smager virkelig godt. Før det stærke kommer. Jeg fortrød den her, så jeg er pænt meget. Okay, den er meget mere krasset end den anden. Seriøst, men fuck. Sæt dig sådan noget her. Jeg kunne indrømme den første. Oh Christ. Jeg kunne indrømme den første, var ikke så slem, men den her. Den er fandme kras. Træer nummer 12. Pæn. En face melder. Christ, nej. Åh, jeg har det godt lige nu. Det er før man starter den her video, ikke også, så tænker man, det er bare chili. Det kan man sagtens klare. Det er fandme ikke sjovt. Det føles virkelig som bare at tage en chili og bare spise sig. Og tænk, ja, jeg har en hel pose fuld af dem. Jeg tror, at du er nærmest velgørenhed. Tilbage med jer. Tilbage i pokeballen. Okay, indtil videre vil jeg sige, den røde her på vindstykke 6, det er en god snack. Fordi det er ikke særlig stærkt. Det er lige til at overskue. Men 9'eren, det er ikke en snack. Hvor ikke, at man kalder det en snack? Morten, altså nogle mennesker, de kan godt lide chili. De spiser normalt, de får det ikke dårligt af det. Ja, prøv lige igen. Nu er det mig. Jeg ved ikke, hvad vi gør med det her, guys. Jeg tænker lidt, at jeg venter med de her to her til et andet tidspunkt, fordi lige nu har jeg brug for at køle ned. Og hvis jeg tager en 12'er, så er det her dobbelt så meget, som det jeg lige har prøvet, og det bliver ikke sjovt. Pludselig lige købe noget sofa, og hvis jeg kommer til at kaste op i den, så kommer jeg til at fortryde det. Åh, nu fik jeg besked. Så jeg tror, vi runder den af her nu. Altså ikke serien, men altså vi runder den her afsnit af, og så må I have det skide godt. Og så ses vi næste video, og til mere chili og mere gøjl og mere ballade. Jeg ved ikke, hvad jeg kommer til at finde på, men det bliver i hvert fald ikke chili som den næste. Det er godt med mælk, det har jeg ikke fået i lang tid. Vi ses, I må have det godt, og så siger vi peace. Holy fuck.